Believe it or not, mine damer og herrer, Rust. I har vel nok nogen af jer hørt, at der skulle komme en helt ny engine til Rust, og det kommer til at se meget federe ud. En masse ændringer i spil og så videre her. Her har vi allerede menuen, hvor vi kan se denne lækre hund eller ulv eller hvad det er. Det kommer til at se rigtig godt ud, og nu skal jeg vise jer, hvor flot det kommer til at se ud. It's gonna be fabulous! Så til alle jer, der er meget interesseret i, hvordan Rust kommer til at se ud, så viser jeg det hele i den her video her. Bare lige kort, fordi jeg kan. Så det er ikke rigtig noget, hvor man kan komme ind og spille og bygge helt det store lige nu. Det er en man kan lidt eksperimentere med det. Så kom nu, respawn. Sådan der. Og så You Are Sleeping står det så. Og så kan vi klikke her to wake up. Det gør vi så. Og så er vi altså inde. Vores inventory. Ja, man er skide nøje, når det hele er. Det er så frækt. Man river den der op, så man tøjer på. Ja. Bolt action rifle. Vi har en bue. Og sådan en hammer. Vi har en sten også. En økse. Og vi har mad. Der er en masse ting, vi kan gøre her. Det ser godt nok nat lige nu. Lydende. Options, de er helt tomme lige nu, så. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke er lyd på lige nu. Det var der i går, da jeg prøvede. Okay, wow. De har lavet sådan noget nordlys. Er det ikke det, det hedder? Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald. Det er rimelig flot. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan det ser ud, når man skyder med en bue. Sigt dig ind, ikke? Og så skyder man bare. Den her, den er jeg lidt imponeret over. Bolt action rifle. Det ser godt ud, når man skyder. Okay, der var lyd på. Men så kan du sådan se projektil, der bare flyver afsted. Spillet er lige nu under udvikling i det her nye engine her. Og derfor er det, at vi ikke skal forvente det helt store. Ikke sidde og sige, ej, hvorfor er der ikke lyd på sådan noget der? Fordi det her, det er et flot spil i forhold til det andet. Det kommer til at blive mega flot. Altså, alle animationer i Rust, de har førhen været rigtig, rigtig flotte at kigge på. Nu kan man løbe og slå med en sten. Jeg ved ikke, om det bare er midlertidigt. Men det er i hvert fald lækkert. Skal vi lige prøve at se, om man kan slå et træ ned? Jeg er ikke sikker, men vi kan lige prøve at gå op. Der er flere, der spørger, er sound effects gone? Ja, og det er de så åbenbart lige nu. Det plejer det ikke at være. Jeg var inde og prøvede det i går. Vi prøver et skud med, det ser altså flot ud. Den måde, man kan se projektilet, det flyver afsted på. I love it. Så tager vi øksen frem her. Og der kommer til, det kommer til at se mega sjovt ud, når man hugger. Altså ikke. Okay, hvad skal det her? What? Der kommer til at være sådan nogle pixel-ting, når der er, du hugger ting og sådan noget. Det ved jeg så ikke lige, hvorfor der ikke er nu. Men det nye Rust glæder jeg til det, fordi det kommer til at se rigtig, rigtig fedt ud. Det kommer til at blive rigtig, rigtig godt. Så det var bare lige en kort video for mig til, jeg ved, der er rigtig mange af jer, der undrer over, hvordan det kommer til at se ud. Og her er det altså. Det er Rust. I hvert fald, damer og herrer, kort video, Rust er altså i gang med at udvikle sig rigtig, rigtig vildt lige nu. Så glæder jeg til det. Husk at like videoen, hvis I kunne lide det her, og så skal jeg nok holde jer opdateret på spillet. Tak fordi I så med.